Ja, her ser vi så Stefan ude på søen. Som I nok kan se, så er den frossen. Og der er sne på, ligesom alle de andre steder. Så må vi se, om Stefan dernede kunne falde i. Man skulle have haft skøj. Hvad? ATV'eren. Nej. Nej. Det kan det godt. Nej. Den er i hvert fald så tyk. Nej, den er sgu da ej. Og det er den. Hvorhenne? Ude på midten. Ude på... Den er på midten af Prøv at høre en gang. Hvad er det lige præcis, der vil være fedt ved at køre herude med en ATV'er? Man kan bare skride rundt hele tiden. Jamen, det kan vi jo også gøre op på vejen. Jamen, så har du været ude at køre på en sø på ATV'er. Jamen, det er der småbevægelser, er det ikke? Prøv at se, at man kan se iskrystaller cirka 15 cm nede, og når der er iskrystaller der, så er det i hvert fald 15 cm på den anden side også. Det er når de luftboblerne der. Ja. 15 cm. Du kan ikke køre ude på en ATV'er. Det kan du tro. Ej, det vil... Hallo, det har været frostvejr i 2 måneder. Hvad vil vi sige, hvis nu... Det stod i der stod i Ekstrabladet i morgen. Fyr drukne, kørt ude... Nej, tosse drukne, kørt ude på en sø på en ATV'er. Kan man sagtens? Nej. Kan man kraftedeme ikke. Men vi burde prøve. Inde på søen inde i København, der kører de med en traktor og fjerner sneen. Så der er skøjtebane. En traktor, den vejer dobbelt så meget som den der. Ja, vi gør det. Det kan man ja, jamen, vi gør det. Helt sikkert. Vi kan jo bare lige liste ud på den. Ja, bare så lige. Ja. Det synes jeg. Jamen, vi prøver.